Hvis du skulle have lyst til at tage en sving om til autentisk Fanø-musik eller drikke en traditionel kaffepunch, så skal du spidse ører nu. I morgen lørdag afholdes for andet år i træk Sønder Hobal, og det foregår på Operaen på Christiania. Og dermed velkommen til dig, Christine Urbrandt. Du er medarrangør af den her festlige begivenhed, som du har sendt os en mail om. Du arrangerede det sammen med din veninde sidste år første gang. Hvor kom den idé fra? Jamen, den kom fordi, at vi er en masse folk, der mødes over på Fanø i Sønderho om sommeren. Der er sådan et par uger, hvor der er en masse baller og en masse musik og en masse fester og en masse jam sessions, hvor vi mødes omkring musikken. Og det er egentlig folk, der måske bor i København til dagligt eller vokser op på Fanø og ikke længere bor der. Men så mødes vi de her par uger om året og har det rigtig sjovt sammen med traditionen og musikken. Og så gik vi bare og snakkede om sådan, at det er da egentlig ærgerligt, at det kun er den ene gang om året. Og så i starten var det egentlig bare, at vi snakkede om, at vi kunne mødes hjemme med mig, nogle stykker og spille og danse lidt og sådan noget. Men så voksede ideen, og så endte det med, at vi ville bruge Christianias forsamlingshus i stedet for, så vi kunne få nogle flere med, for det vil vi jo rigtig gerne. Og det endte med at blive en stor succes sidste år. Vi har nogle billeder, det er faktisk nogle levende billeder, ja. En lille video derfra, som blev filmet. Lad os lige prøve at se, hvordan det ser ud, når man holder Sønder Hobal på Christiania. Ja. Kom her. Man kan sige meget festligt ser det i hvert fald ud, det må man sige. Det er det også. Hvad foregår der til sådan et Sønder Hobal? Jamen, som man lige kunne se, så er der jo musikken, som man samles omkring. Og det er jo en musik, der går mange 100 år tilbage. Og så er der en tilhørende dans. Og det er jo begge dele noget, der stammer fra Fanø. Og de her baller bliver normalt holdt på Fanø. Så det, man gør, det er, at man samles, og man danser, og mange spiller også selv, og skiftes man lidt til at danse og spille, og man er ligesom sammen på den her måde, og man har noget, man er sammen omkring. For snakket en masse, og der er utrolig godt gang i den. Altså på Fanø, der fester man jo til den lyse morgen. Så vi er spændte på, om københavnerne også kan det. Det tror jeg godt, de kan, men nu skal jeg jo ikke sige for meget i hvert fald. Men fortæl mig, sidste år, der var modtagelsen ret imponerende. Altså, der var simpelthen kø langt ned af vejen for at komme ind. Var du overrasket over, at modtagelsen var så stor? Ja, det var vi. Altså, et er jo, at man holder baller på Fanø, hvor det ligesom altid har været, men vi er jo rigtig spændte på, hvordan det vil være at flytte til København, fordi der er så mange kulturtilbud i København, og der sker så mange spændende ting, og vi havde simpelthen ikke nogen idé om folk, om de ville bakke op om det, men vi var meget, meget overvældet over, at der både kom en masse folk fra Fanø og bakket op, og en masse folk fra hele folkemusikmiljøet og støttede os og støttede arrangementet, og så også en masse folk, som måske ikke lige normalt hører folkemusik, men bare blev nysgerrige på, hvad søren det her det var for noget. Så det var jo virkelig overvældende, der var så stor opbakning. Og det er ikke bare for folk fra Fanø, det er også for københavnere og andre, som bare godt kunne tænke sig at se, hvad det her det egentlig er for noget. Ja, vi vil meget gerne have, at der kommer nogle mennesker og ser hvad det er, den her tradition går ud på, og det her bal går ud på. Og derfor har vi også lavet sådan en dansundervisning. Der er dansundervisning kl. 21, og selve ballet starter først kl. 22. Så hvis man har lyst til at prøve at komme og lige og lære den her dans først, så kan man komme i den første time der, og så kan man ligesom være med, fordi det er sjovest, når man er med til at danse. Og det er altså en fest, så jeg synes, folk skulle tage derud og være med. Hvad er, Christine, det særlige ved Fanøs traditioner, synes du? Jamen altså, det der er særligt ved Fanøs tradition, altså det er jo selvfølgelig, at den stadig lever. Den er ikke sådan institutionaliseret på nogen måde. Den lever, og folk bruger den, og folk bruger den til fester, og folk bruger den til hverdag, og det er en måde, man mødes sig sammen på Fanø. Og udover det, så synes jeg også, der er noget rigtig smukt ved den, og det er, at i gamle dage på Fanø, der var folk var søfolk. Så de sejlede over hele verden og hørte musik rundt omkring, og tog det ligesom med hjem og gjorde det til sønderhoninger og faniker, som musikken hedder. Så det er også over hele Danmark. Så det er ligesom sådan
tradition, der også lidt er sammensat fra hele verden og hele Danmark, og det synes jeg egentlig er meget fint. Hvor meget betyder det her til sidst, Kirstine Nordbrandt, at man har sådan en tradition at holde lidt fast i, når man er kommet til København, og der måske er langt hjem til Fanø? Det betyder rigtig meget. Altså, det er jo en måde, hvor man også får set nogle af dem, jeg har gået i folkeskole med, dem har jeg ikke set i årevis, og vi ses ikke måske på Fanø, fordi vi ikke er der på samme tidspunkt, når vi er hjemme, men så lige pludselig mødes vi til det her bal i København, og det er jo vildt hyggeligt og vildt dejligt at se nogen, man ikke lige ser så meget med længere, og så er der, tror jeg også bare, når man er vokset op sådan en lille bitte sted, altså vi var jo ikke særlig mange børn, altså så vi er kommet ret tætte på hinanden, også børn der var, og når vi mange af os er flyttet til København også, og så holder vi jo stadig sammen, fordi vi kender hinanden rigtig godt, og fordi vi også har det her at samles om. Og det gør I morgen med en ordentlig fest, Kirstine. Held og lykke med festen, og tak fordi du kom. Tak. Her på skærmen, der står en masse adresser. En til mail, en til Facebook og en til Twitter. De adresser kan du skrive til, hvis du har en god historie, som du mener, vi bør se nærmere på. Bare skriv løs, vi læser det hele.